Lige nu kan jeg med sikkerhed sige, at jeg kun har fået en kommentar, og det er faktisk fra min veninde, der spørger efter, om jeg ved, hvordan man webinarier, eller hvordan man sætter webinarier op, og det gør jeg faktisk ikke. Men jeg har tænkt mig at undersøge lidt, og jeg kan fortælle, hvad jeg har hørt folk sige. Grotten Podcast for eksempel, de har nævnt, at Zoom var ikke godt, og Skype er heller ikke godt. Der er en anden, der har fortalt mig, at Skype har sådan set ikke rigtig udviklet sig, efter de satte sig som dominerende på, eller hvad var det? Det var ikke dominerende. De havde rettighederne til det i et godt stykke tid. Og da de så ligesom bare havde siddet stille og ikke rigtig gjort noget, så er der nogen, der havde bevæget sig ud i kulisserne. Og da der så endelig blev frigivet igen, jamen, så sprang de andre frem og var langt frem i skoene. Og nu ser jeg så, at der er noget, der hedder Google. Eller Google, hvad de kalder det? Google Meetup? Google Meetup eller sådan noget. Og der er noget, der hedder... Jeg ved ikke, om man kan bruge det til det formål, men det kan man måske et eller andet sted godt. Men det er meget gamerbaseret. Men det kan mange andre ting. Og det hedder Discord. Det er rigtigt. Discord. Og så Google er nok dem, jeg ender med at anbefale ud af 5, jeg har set. Der var en liste, jeg var inde på et tidspunkt, hvor der stod, Zoom var godt, men det er det så ikke alligevel. Fordi på et eller andet tidspunkt skal du til at betale for det. Og det er ikke super smart, hvis du står der og har 10 minutter tilbage. Du er lige påbegyndt en hel times undervisning. Men du har kun 10 minutter tilbage. Er den gratis prøvetid, som de har givet dig, eller... nu ved jeg ikke, om hun har planer om at betale for det, eller noget som helst, så jeg synes jo, det er lidt fjol, hvis man kan få nogle gratis ting, der kan gøre akkurat det samme. Der er ikke så meget lys på mit ansigt, det er udmærket godt klar over. Jeg tror heller ikke, jeg har lyst til at ændre på det. Så jeg tror bare, det er, at ja, jeg er færdig over i værkstedet med mit projekt derovre. Jeg sidder og overvejer lidt, om jeg skulle tage og redigere et billede til jer, men det kan jeg gøre en anden dag. Så jeg tror faktisk bare, at det her, det bliver det. Igen, hvis I ikke laver så mange kommentarer ned i kommentarfeltet, kan jeg ligesom ikke rigtig svare på noget. Når det er ligesom det, jeg fokuserer min næste video på, den skal være, så bliver det en kort udgave. Så der må jo tydeligvis ikke rigtig være nogen, der har lyst til at integrere. Der er åbenbart ikke nogen, der har lyst til at spille noget pingpong mellem mig som poster, og så dig som seer. Det kunne jo sådan set give dig nogle muligheder for at ligesom komme med en respons. Det kunne jo give dig nogle muligheder for nogle forskellige ting at sige, men det har I så åbenbart ikke haft lyst til. Så webinarie. Nu har jeg lige givet en hurtig ting med det, og så tror jeg bare, at jeg går hen, og så tager jeg hende hånd i hånd, og så prøver vi at kigge på det sammen i stedet for. Det var sådan set det. Okay. Blæh!